Hvad så der, Gaming Nation, Rasmus her, og jeg sidder lige her på min rigtig behagelige bedstemors sofa her og nyder noget tv. Ja, velkommen tilbage til mere guitar til Andreas, og nogle af jer har jo nok set i sidste afsnit, at jeg fik checkpacken. Og så var der sådan en mission efter det. Jeg skrev det godt nok på video, men altså, der var en mission efter jeg fik jetpacken, hvor det var, at man skulle have fat i noget grønt slim for Truth på et kørende tog. Men de optagelser ville, jeg kunne simpelthen ikke få dem til at virke overhovedet. Det var et kvarters klip, så den, det var sådan den eneste, der optaget, fordi normalt plejer jeg optage sådan en halv time i gang, men det var kun et kvarters klip, og jeg kunne simpelthen ikke få den til at virke overhovedet. Jeg ved ikke lige, hvad der var i vejen med det, men håber vel, de kan undvære det. Altså, missionen tog kun noget med 7-8 minutter, så det håber jeg godt, de kan undvære. Derudover har jeg også lyst til at sige noget. Jeg har bemærket på mange af de sidste afsnit, sådan 10 afsnit tilbage eller sådan noget, der har altid været mindst én dislike. Og på nogle har der været to, og nogle gange der tre, og andre der fire. Og jeg ved bare, at det er nogen, som har ondt i røven over, det her det ikke kan tage 5 online, der så bliver spillet her. Det er i hvert fald den største grund, eller den mest sandsynlige grund, jeg kan finde til, at nogen vil overhovedet vil dislike den her video her. Og hvis du er en af dem, der disliker sådan hele tiden, fordi du har ondt i røven over, at det ikke er GTA Online 5 det her, eller GTA Online 5, GTA 5 Online hedder det, jamen mange tak, fordi du så med. Dit dislike betyder ikke en skid, men du gav stadig videoen ekstra view, som egentlig bare det, der tæller. Dit dislike, det gør overhovedet ingenting. Så bliver du bare ved med at se, og trykke ind på vores videoer, og jeg er fuldkommen ligeglad med, at du trykker dislike. Det gør du bare. Tak for viewet alligevel. Altså, jeg kan også bare sige til jer alle sammen, at I bare skal dislike videoen. Fordi at, det gør ikke en skid jo. Jeg laver jo serien her for min egen skyld jo, fordi jeg selv har lyst til at spille spillet jo. Og det der jo, jeg nyder det hele jo, og jeg er ligeglad med, hvis der nu kom 30 dislikes og en, der likede, så er jeg fuldkommen ligeglad for. Altså, jeg spiller det ikke, fordi folk vil se det. Jeg spiller det, fordi jeg selv gerne vil spille det. Og det der jo. Så, ja. Hvis du ser med og har lyst til at dislike, så skal du være velkommen, fordi du har stadig set videoen jo, og givet os view, som egentlig bare det, der tæller i sidste ende. Så det var lige et ekstra gyser der. Nå, men i hvert fald, ikke med negativ snak. Ikke fordi det er så meget negativ snak, men det var bare lidt en orientering, altså, ja, nå. I de sidste afsnit, der fik vi flykortet, flykørekort, jeg ved ikke. Vi fik noget flytræning, så. Og klarede en masse flymissioner på vores egen private lufthavn her, som ligner skrald. Men vi er færdige her i hvert fald. Og nu skal vi bare hen til Las Venturas, den der vej der. Det er pisse nice. Og jeg tror faktisk, at jeg tager jetpack derhen, fordi at det er ikke snyd, hvis jeg tager jetpacken der lige her. Fordi jetpacken den er altid lige her, når det er, at man spiller lidt jet uden snydehoveder. Så jeg kan jo tage jetpacken over til Las Venturas nu jo. Så vi ses, når jeg kommer derover til den lille ting, der er lige der. Hvis endelig er du disliker, så vil jeg også gerne vide, hvorfor. Altså, hvis du bare disliker, fordi du har ondt i røven over, at det ikke kan tage 500 line det her. Eller hvis det er, at ellers du bare er en eller anden hater, altså. Hvis ikke det er nogen af de grunde, du disliker en anden grund, så vil jeg altså gerne vide det, fordi at jeg er personligt selv meget modstander af dislike-button, eller like- og dislike-button, for altså de eneste, der disliker en video, det er haters. Og folk, der har problemer med ingen hele tiden. Altså, der er jo altid et eller andet, der disliker videoen, altså. Jeg ville ønske, hvis det var, hvis man skulle dislike en video, så skulle man komme med en grund til det, for altså. Man disliker som regel en video, fordi at, eller meningen med, at man skal dislike en video, er, at man skal komme med noget kritik til det, fordi der var noget i videoen, man ikke kunne lide. Men man kan jo bare sætte et dislike, uden at man ved, hvad det er, grunden til, at det er disliket. Og det forstår jeg simpelthen ikke. At man overhovedet gør det tilgængeligt, og det er, at folk bare dislike uden at sige, hvad der er i vejen. Og det er jo for det meste oftest bare folk, der hater, eller ikke er tilfreds med, hvad der bliver spillet, og det der. The Four Dragons Casino! Altså, det er bare helt... Wow! Cutscene, eller ikke cutscene, go inside the Four Seas... Ej, det vidste jeg godt. Det er Woozy, vi skal se. Ja, det er længe siden, vi har set ham. Yay. Altså, det er helt almindeligt. Jeg jiller bare rundt omkring med en jetpack, altså. Det er helt almindeligt. Det er ingen grund til bekymring, folkens. Ingen grund til bekymring. Nå, men hvis ikke I allerede har gættet det, så er Las Venturas her jo baseret på Las Vegas.
Jeg ved ikke, om det var helt svært at gætte, men altså, det er det faktisk. Wow. Og der er en masse casinoer her, den slags. Som man jo kan lege med. Meget flot bygget det hele i hvert fald, og... Eller ikke bygget lige frem, kan man sige. Flot lavet det der. Men usynlig væg! Det er okay, den er der ikke mere. Det er Fort Dragons Casino her, vi skal være ved. Fordi det er vores casino, hvis man kan sige det. Så lad os se, hvad der foregår herinde. Ja, ja, sådan en fin, lille, hyggelig casino her, der Fort Dragons Casino. Der er Elvis'er, og der er... smukke damer, og der er... dealer ved bordene og den slags, og... ja, man kan ikke spille ved dem. Eller jo, det kan man faktisk godt. Man kan spille roulette. Lad os lige spille roulette. Jeg gætter på... sort 17. Nå, jeg skal... increase wager. Vi satser sgu bare... 70. No more bets, ladies and gentlemen. Se om vi er heldige! Kom så! Black 17! Black 17! Åh, det var tæt på alligevel. Hvad sker der? Ej, nu er jeg nødt til at lige prøve igen jo. Det er sådan, at alle gameplay-problemer de starter. Jeg skal lige prøve igen, ja. Nu tabte jeg jo. Jeg skal lige tage den ind igen. Jeg gætter på... nummer 4, det er en af mine lykkestal. No more bet. Kom så, sort nummer 4. Sort nummer 4, kom så. Sort nummer 4. Red 23. Kæft lortespil. Kom så, rød nummer 27, rød nummer 27, kom så, kom så, kom så, rød nummer 27, kom så, kom så, kom så, kom så. Zero. Wow, hvad er chancen? That's complete and utter bullshit. Ja, det har du. Det er jo sat meget, DJ. Det er bare bullshit, det der. Men nå, man kan også spille noget poker her, men jeg aner overhovedet ikke, hvordan man spiller poker. Wow, Rasmus, din taber, du er 21 år gammel, du ved ikke, hvordan man spiller poker. Undskyld, der er ingen, der har lært mig det endnu. Ja, det er jo, der er nok nogen, der har prøvet, men ja. Hvad med den her? Fint, undskyld, jeg havde ikke lige set dig. Jeg spiller en stopmaskine. Sådan en enarmet 20-knægt her. Åh, vi vandt $25, yeah, YOLO! Så skal vi ud og drikke af Stiu! Ej, nu er det, det er nok minigames for nu. Nu skal vi bare ind til Woozy og videre med nogle missioner igen. Idiot! Do you realize how much those machines cost? We're supposed to be opening it! What the fuck was that? Hello? Hello? What the fuck is wrong with you people? Boss, CJ's here. Carl, glad you can make it. Yeah, it's me. So, this what you've been doing? Yeah, it's been a complete nightmare. You want a stomach ulcer? Try opening a triad casino in a mafia-run town. The mob trying to squeeze you? Yeah, the corporations are moving in and everybody's feeling the squeeze. I've had slot machines busted up, workmen being scared off. So who behind this? Huh? Well... there are these three mob families operating here, and each of them has a stake in Caligula's casino. And some whacked-out lawyers running it for them. It could be any one of them. Or all of them. Can't you just give them a little something? No. In addition to the usual authorities that need bribing, each one would want a slice. And I'm not about to hand over all our profits to some wise guy Italians. Our profit? That's right, you heard me. I want to offer you a share in our casino. What's going on? In exchange for some help setting it up. How's that sound, partner? Sound like we got a deal then. Boss, the boys found some thugs trying to smash one of the deliveries. We caught one of them. Get rid of him. Hey, wait, hold up, come here. Whoever's behind this, we need to let them know that they're dealing with full-fledged psychos. Was that all good? To the front of the car, then you sweat it out a little. And I'll be out there in a little while. Ligner det Ion? Åh, den mission er rigtig sjov. See if we can make this guy squeal. That's my call. That's my call. If I ever see that my girl, så det, that's my call. Åh, den er sjov, den mission. Hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh?
Hvad så lige? You know what? I think we're gonna take a little drive. What are you fucking stupid? I'm not joking here. Untie me, motherfucker. Okay, jeg slipper dig løs. Nah, I think I'm gonna leave you right where you are. Nå, så skal vi køre en lille tur med ham. Det er sjovt. Nå, vi skal bare køre lidt. Det er rigtig sjovt. Så vi skal bare enten køre hurtigt, eller på den anden side af vejen. Det skræmmer ham sådan en lille smule. Det er sådan set bare det, der er mål. Bare skræmmer ham. Nå, jeg kører helt fint, synes jeg. Tralalalala. Da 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 da. Too fast, too serious. Nej, furious hedder det. Wee. Keep off the hold nu op. Dumme taxichauffør, hvad laver du? Handbrake turns, det kan man også gøre. Det prøvede vi jo næsten. What the fuck? Hvorfor har jeg 3 stjerner? Hvor kom de 3 stjerner fra nu? Wow, what the fuck? Nu skal jeg lige udfordre os lidt mere. Wow. Kan du ikke bare blive skræmt eller hvad? Oh shit. What the fuck? Hvad med at skyde mig? Jeg har ikke gjort noget. Kan jeg ikke bare blive skræmt? Sådan ende. Hold op med at skyde mig! Oh my god. Jeg dræbte ham ikke. Det var politiet, der dræbte ham. Hold nu kæft. Jeg gjorde ingenting. Lad mig nu være, seriøst. Jeg har ikke gjort noget. Hvad har jeg gjort, seriøst? Nej. Nej, for satan i helvede. Det er jo så umuligt at gøre noget som helst, da det tager så lang tid at skræmme ham. Og at biler bliver ved med at køre ind i en. Endelig. Jeg har fejlet den her mission her 20 gange eller sådan noget. Jeg har seriøst siddet og prøvet at gøre det her i en halv time eller sådan noget. Og det er altid de skide fucking biler der, som bare lige pludselig skifter bane. Bare sådan lige pludselig ud og kigge uden at se sig for. Prøv at se der. Også sådan som om, som bare kører ind foran mig lige pludselig. Folk er så åndssvage af dem, der kører. Det er så pisse irriterende og... Åh, endelig er det forbi. Yes. Yes. Fuck dig, røvhul. $5,000 endda. Det er da fint. Så har jeg set, hvad Woodsy vil nu. Der bliver bare ved med at være efterspørgsel på os fra Woodsy af herhen, så lad os se, hvad han vil nu. Hvad sidder ikke at være en mission, som lige så frustrerende som den sidste. Explosive situation. Det lyder sjovt. Vi spiller golf. Så det er godt nok en stor golfbold, det der. GG. The glorious sound of a hole in one. Great shot, boss. Not bad, Woozy. So, the Sindaco family was behind the attempts to sabotage our venture. I wonder why it's only them and not the others. Probably ain't just them. Rule of the streets, don't snitch. What we need is to hit the Mafia casino. Yeah, go jack the place. Hey, hitting a casino isn't like gangbanging. It's a whole different league. Yeah, you right. It'll take some planning, but I'm down. She always wanted to pull a heist. Huh? What the? Ah, bad. Nej, vi skal heiste nu. Listen, you're gonna need a crew and some special equipment. Yeah, it'll take some explosives. Always gotta blow up shit to pull a heist. You know what? There's an open cast mine southwest of the city limits. They must have explosives. I'll go peep it out. Så skal vi ud og lave GTA San Andreas heist. Og hvis jeg ender med at kalde den her video for GTA San Andreas heist, eller sådan noget i titlen, så
så skal dislike nok flyve ind. Så mange folk, der ikke kan tage San Andreas, bare fordi de ikke kan tage 5. Og så mange små børn, som bare kun hvis ikke kan tage 5. Det er helt sindssygt. Nå, vi skulle hen til et eller andet sted og gøre et eller andet ting. Åh, det er den her. Yes, den er sjov. Lige der jeg har brug for. Vi skal ned til den her kæmpe store byggeplads her, ned i det kæmpe store hul, og have fat i noget dynamit. Kan du på nogen led også blive lidt frustrerende, men det er stadig sjovt på nogle punkter, i hvert fald. Jeg tror bare, det er den store lastbil der, som gør det sjovt, at lave en mission her. Ja, vi tager lige bilen her og kører ned, det går lidt hurtigere. Wee! Og så brænder den bil, selvfølgelig. Afsted. Nå, du den der store lastbil der. Hold op med at brugte dig, CJ. Dude! Where's your safety gear? Fik den. Kan vi snige os herunder? Åh, det kan vi lige præcis. Så what the fuck er det, der springer i luften? What? Hvad fanden var det? Det var, at det var fly, der styrte ned igen, fordi det plejer det jo at gøre, når nogle gange spawner sådan på dumme tidspunkter. Det er så sjovt. Oh, hey. Hallo, jeg skal bruge den der. Haha. Så skal vi bare hente det alle sammen. En stik. You don't have clearance for this area. Hey, whoa! Hvor har I fået pistoler fra? Hvorfor har I pistoler? Det skal konstruktionsarbejder der ikke have. Hvad sker der? Åh, du er 3. Så er der lige nummer 4. Whoa, what the fuck? Der er jo... Det var der eksplosionen kom fra. Hvad fanden laver det fly der? What the fuck? Hvor kom den fra? Fuck, hvor sært. Security is blocking the exit. Use the dirt bike and find another way out. Det kan også være lidt frustrerende det her, men det er også meget spændende, fordi man skal have muligt parkour med en motorcykel eller. Det er da meget spændende. Åh, jeg er også ved at være sulten her i, hvad sker der? Hey, hallo. Hold da vel lige lidt, synes jeg. Og det er også spids irriterende, at der er sandstorm lige nu. Sådan. Det var godt nok skidt det der. Det prøver vi lige igen. Skal du lige have styr på det igen jo. Sådan der. Easy mode. Hov, oh, vent, der må være! Ah, dø! Det skulle ikke gøre mig noget. Jeg skal have shoppet med noget mad. Og måske også noget, en sikkerhedsvest eller sådan noget, når jeg er færdig her. For mit liv, det vil være lidt ruineret. Altså, barn der. Dø! Step forward into two steps back, one step forward into two steps back. Hold bare. Oh, ja. Yeah. Jeg simpelthen overlever det her. Der bliver skudt for mig efter helt meget. Oh, jeg er rigtig, jeg skal have noget tilløb sådan her, tror jeg. Hvad med at skyde efter mig? Jeg har ikke gjort noget. Bare tag noget dynamit. Ingenting. Yes. Hvad laver du? Det er en bøse. Javel. Yeah. We did it. Stop af. Og så er det en sol der. Er det en sol?
stjerne? Er det det? Ja, jeg tror faktisk... Nej. Get back on the bike. Jeg er stadig på sin motorcykel, bare roligt. Godt, den ikke har fejlet noget i mindst. Jeg kom endda op derfra. Fuck, hvad det sejt. Nå, det var da, gik der meget nemmere end sidste mission gjorde. Det er altid noget. Hey, you be careful with that. Det er fandme stort ind i midten, det der. Farvel. Hvorfor det der træ ikke var i vejen, kunne man bare se, at han kørte ind i en anden træ, når han kørte. Det er faktisk pisse sjovt. Og 7000 der er i gang her. Pisse fedt.